Jeg synes, at de regler, vi har, som åbenbart, der er åbenbart et hul her, jeg synes, de er udtryk for grådighed. Jeg synes, de er udtryk for nogle af de mange politikerprivilegier, som vi har, som Enhedslisten, det tror jeg alle ved, kæmper benhårdt imod. Og vi kommer også til at kæmpe mod det her. Efter Carl Holst fik vi lukket Carl Holst-hullet. Efter Malu Aamund fik vi lukket Malu Aamund-hullet. Og efter den her sag kan vi jo så få lukket Morten Kabel-hullet. Men hvordan hullet nu er teknisk er skruet sammen, det er princippet, I talte om, at man har, får et vederlag, selvom man har et nyt job. Det var det, I var imod. Det var det, som Pernille Skipper var ude at kalde grådighed og pamperi. Så prøver jeg lige igen. Så er det vel også et udtryk for pamperi og grådighed, når Morten Kabel gør det? Jeg vil ikke stå og putte... Men det vil I gerne med Carl Holst. Hvorfor vil I ikke, når det er jeres egen? Den ene eller den anden. Men jeg vil gerne sige, at jeg synes, og det har jeg sagt meget klart, at så længe vi har de regler, som jeg håber, vi snart får afskaffet, så synes jeg, at det er en, noget, man kan overveje, om man synes er rimeligt, og så tror jeg godt, du kan høre, hvad jeg mener. Jeg kan godt høre, hvad du mener, men det, jeg spørger om, det er, hvorfor er det hvorfor er det pamperi og grådighed, når Carl Holst gør det, men når det er jeg selv, som en af jeres borgmester, der har det, så er det noget, han skal overveje, og så er det sådan lidt noget andet. Prøv at høre, jeg har fuldstændig samme holdning til alle politikers privilegier. Så hvis du har samme holdning, så er det altså også grådighed og pamperi for Morten Kabel? Jeg har samme holdning til alle politiske privilegier, også når det gælder vores pension, når det gælder vores vederlag. Jeg synes, at vi skal være, fordi vi lønner jo os selv. Vi aftaler selv vores egne regler, og så for borgmester. Og derfor skal vi være ekstremt opmærksomme på, at vi ikke har nogle regler, der er urimelige i forhold til, hvad almindelige mennesker synes er rimeligt og ikke er rimeligt. I det her tilfælde har der været et hul i reglerne, som jeg i hvert fald personligt først blev opmærksom på for nogle få dage siden, som altså gør, at man sætter de her borgmester her under Morten Kabel i en situation, hvor de så må sige, selv skal vælge, om de synes, det er rimeligt eller ej. Det synes jeg ikke er optimalt. Jeg synes sådan set, vi bør have regler, så man ikke står i det dilemma som den enkelte person. Du siger, at han bør overveje og betale de her penge tilbage eller donere dem til noget velgørenhed. Hvad gør I selv med de penge, I tjener på det her? Jamen, det ved jeg slet ikke. Altså, jeg aner ikke, hvad for nogle overvejelser der har været. I tjener jo selv 130.000 kroner på den halve million. Morten Kabel skal betale partiskat. Ud af den halve million, der får I 130.000 i Enhedslisten i din partikasse. Hvad vil I gøre med dem? Jamen, det er klart, altså, hvis vi får ændret reglerne, så får vi 0 kroner i vores partikasse. Det er formålet. Jeg synes heller ikke, at de her penge skal havne i en partikasse. De hører til nede i de offentlige kasser og ikke i nogen andre steder. Hvordan man vil håndtere den konkrete situation, det er ikke noget, jeg har nogen som helst indflydelse på. Det er noget, som kan blive besluttet i vores, enten at vores Københavnerbestyrelse eller vores hovedbestyrelse. Men det er ikke det, jeg spørger om. Jeg er hverken jeres Københavnerbestyrelse eller jeres hovedbestyrelse. Jeg spørger til dig, Pelle Dragsted. De 130.000, du og dit parti får ud af det her eftervederlag fra Morten Kabel. Hvad mener du, I bør gøre ved det? Jamen altså, jeg synes da sagtens, man kan bruge dem til velgørenhed eller alt muligt andet. Det er bare ikke noget, jeg har nogen som helst indflydelse på. Nej, men du kan have en holdning til det. Jeg ved godt, jeg standser lidt igen. Hvad mener du, Pelle Dragsted, der skal ske med de 130.000, som jeres partikasse får ud af det her? Jeg håber, at vores de kompetente organer, som er, hvor jeg ikke selv sidder, vil forholde sig til det her. For jeg synes, det er en ærgerlig sag. Jeg kan jo godt høre, hvorfor der er Enhedslisten under beskydning. Det er, fordi vi normalt har nogle høje standarder på det her område. Vi kæmper benhårdt mod de her privilegier, derfor synes jeg da også, at det er en rigtig træls. Og det er også derfor, vi handler på det nu. Jeg handler på det som folketingsmedlem ved at prøve at forændre reglerne. Jeg er sikker på, at vores hovedbestyrelse eller vores lokale afdelinger vil kigge på, hvad kan man gøre for at forsøge at, så må sige, imødekomme den kritik, der er. Men hvorfor er det så svært for dig at sige, når vi har kaldt det grådighed og pamperi, så skal vi selvfølgelig aflevere de 130.000, som din egen partikasse får ind? Men det synes jeg da heller ikke er svært for mig at sige. Jeg kan bare ikke beslutte det, fordi jeg sidder ikke i vores hovedbestyrelse eller den Københavnerbestyrelse. Men du vil opfordre hovedbestyrelsen til, at de her 130.000, de bliver givet til velgørenhed. Det kunne man sagtens, eller noget andet. Jeg simpelthen, nu stiller du mig et spørgsmål, som jeg simpelthen ikke havde tænkt over, hvordan det blev. Jeg håber jo... Altså, vidste du ikke godt, I fik 130.000? Det har jeg ikke siddet og beregnet på. Min holdning, siden den her sag kom frem, var at sige, det er ærgerligt, at der er det her hul. Vi har sådan set fra Enhedslistens side forsøgt at få fjernet de her privilegier et efter et. Vi fik lukket det for folketingsmedlemmer, og jeg troede faktisk også, at de regler galt for borgmester og regionsformand. Og jeg kan love, at vi kommer til at fremsætte det forslag, og hvis der kommer andre huller i fremtiden, så kommer vi til at stramme reglerne for alle herunder Enhedslistens borgmester. Vi gør ikke forskel. Der er ikke nogen dobbeltmoral i det her. Og jeg synes måske egentlig, hvis jeg må være lidt fræk, at man skulle gå til de partier, som hver eneste gang stemmer mod, når vi vil fjerne privilegier for politikerne, og stille dem nogle spørgsmål. For jeg synes faktisk, at vi i Enhedslisten er klare og skarpe på det her. Også når det rammer vores egen private økonomi. Og så bare lige her til sidst, hvad hedder det? Det her med pamperi og grådighed, gik I for langt, da I så beskyldte Carl Holst for det?
Altså, jeg personligt er jeg ikke vild med at sætte alle mulige markader på folk, og der kan jo ryge mange friske bemærkninger afsted. Jeg synes, at Carl Holst-sagen var lidt anderledes, for den handlede om rigtig mange forskellige ting. Det var en lang sekvens af overforbrug og misbrug af offentlige midler til valgkampe, så han var jo i skudlinjen. Det var måske også fair nok i den situation, men jeg synes, det er altid, man skal tænke over, hvad for nogle betegnelser man bruger. Jeg vil hellere snakke om de regler, og jeg synes, at de regler, der muliggør det her, er udtryk for en grådighed for alle os som politikere. Altså, det er nogle grådige regler, og dem skal vi have lavet om.